I Herning Kommune er vi blevet konsortieakkrediteret i Erasmus Plus i perioden 2021-2027, hvilket i hele den periode jo giver os mulighed for at kapacitetsopbygge på lederniveau og på pædagogisk personale i forhold til de mål, vi har stillet i vores projektansøgning, nemlig at forbedre og arbejde med vores specialiserede miljøer i vores specialtilbud og på sigt også i vores almentilbud. Ved at vi er kommuneakkrediteret, det vil sige at hele kommunen er akkrediteret, så giver vi jo faktisk alle vores institutioner og skoler en meget nemmere mulighed for at komme ind i projektet. Vores skole- og dagtilbud har i forvejen en travl hverdag og har ikke muligheden for med alle de andre driftsopgaver, udviklingsopgaver og ad hoc opgaver, der kommer hele tiden, at kunne lave den samme stringente understøttelse af et sådan projekt, som vi ville kunne ved at tage den ind i forvaltningen. Vi skal selv være rigtig, rigtig stærke i, hvad er det, vi får ud af projektet? Hvad er det, vi kan lære af at rejse ud og se andre lande i det her miljø? Og derfor så startede vi på ledelsesniveau for ligesom at give dem muligheden for at få inspiration, få noget vigtig viden, få lavet nogle refleksioner over, hvad kan vi bringe med ind i egen organisation. Men det er klart, det er personalet, der møder børnene hver dag. Det er de pædagogiske valg, personalet træffer hver gang de møder barn, der er afgørende for vores børns trivsel, læring og udvikling. Og derfor så er det vigtigste dimension jo selvfølgelig at få personalet afsted. Men hvis vi skal sende dem afsted på et oplyst grundlag, og hvor de ved, hvad det helt præcis drejer sig om, hvad de skal kigge efter, så tænker vi også, at de har bedre mulighed for at komme hjem og anvende det i praksis. Og derfor så sender vi lederne afsted først, så lederne har mulighed for at planlægge, motivere og lede på opgaven efterfølgende. Ved at være med i projektet omkring Erasmus her, jamen der kommer vi jo ud i Europa og faktisk ser noget helt andet. Ser en helt anden platform at stå på, ser på et helt andet skolesystem. Så vi kommer til at se noget rundt i Europa, som vi jo ikke ser i vores nabokommuner, og det lærer vi af. Både de gode ting, de kan, men også de ting, hvor vi faktisk kan spejle det og sige, jamen vi har faktisk også gang i noget rigtigt. Jeg håber på, at om 5 år, at der har 80% af vores skoler været med på en studierejse ud i Europa. Hvis man vil noget på den internationale dagsorden, man kan have venskabsskoler, man kan have venskabsklasser, og der er rigtig, rigtig mange gode intentioner og forsøg omkring det. Det kræver bare, at noget af det bliver drevet et sted fra. Nogle gange bliver det meget personafhængigt. Ved at vi er som kommune kommet med i hele den her akkreditering, så gør det meget, meget nemmere. Vi har et bedre fundament at stå på, således at vi kan tænke et langsigtet projekt ind. Vi er ikke sårbare i det, så jeg kan klart anbefale at gå den vej.